Gør vi det? Sådan. Vi filmer. Hun sød. Hej alle sammen. Og det kigger jeg på hende. Og du må godt tage et prøvespring på spring nummer 1, hvis du har lyst til det. Tror jeg nok, at du skal regne med, hun gerne vil. Jeg har ikke det. Det er jeg også. Men nu må jeg leve med det, for nu skal jeg filme Sara. Kom så. Ej, den kan ikke zoome mere. Hvad er det for noget lort? Hvor har vi springet? Derovre. Stella, hvad nu det for noget lort, du laver? Hold lige op med det. Værsgo at ride, Sara. Det bliver zoom ind igen. Hvor har hun højt? Den hopper så højt. Ja, den gør. Hvad skal hun nu over på? Ej, det er det. På bamsen. Og længe siger det var fju. Ja, ja. Stella for helvede, din møghest. Ej, Sara, hold lige mund med det. Jeg bliver overhovedet ikke sindssygt. Nej, Stella, hvad er du for en lorthest? Det er ikke engang til at sige. Ja, det var godt, Stella. Hvor skal hun nu hen? Dalmatinerkloven. Nutella. Ej, nu skal du altså stoppe. For jeg filmer. Ja, og du er dygtig. Hun laver i hvert fald ikke omspringning. Udvendigt! Og ud! Dygtig. Du er desværre diskvalificeret for 3 væringer, men du må godt lige tage et spring på vejen ud, hvis du har lyst til det. Jo, tak. Klap lige for mig også. Hun må være ramme klovnens hånd. Flot, Sara. Så vil vi gerne have sidste rytter på banen, som er Mette Andersen på Lester. Og derefter vil der være en præmieoverrækkelse.